at de skubber mange spillere i feltet, ikke? Og taler os om inden, at der skal nogen indlæg til. Det er man, der trækker Martin Vingård, og en first timer, men er velplaceret. Jesper Rask tager sig den bolde uden problemer. Short passing. Kan nå den, Ramon Rodriguez. Det kan Lina Arke Ingvarsen. Skærer man den udmærket af. Muligheden her til Vingård. Stadig Vingård. Kæmpe mulighed. Nej. Praller af på stolen. Fører 1-1 til FC Nordsjælland. En 2,5-3 forsøg skulle de bruge gæsterne, men ikke desto mindre. Så bliver det altså til 1-0 her ved Gudi Thorarinsson, som scorer sit første mål for FC Nordsjælland. Det er starten, ikke? Bruger sin fysik rigtig godt af Ingvartsen, og så får, altså Bro har faktisk muligheden for at glide den et par gange. Og får den så glidet kort også. Så er der en kontramulighed til Hobro til gengæld. Ja. Tillige er væk, kommer godt tilbage Martin Mikkelsen. God aflevering ind om til Mathias Bassang, har skabt overtal i Hobros højre side. Får lige prikket den der, Poulsen til Sarne, der skal ramme målet. Men et godt og hurtigt Hobro opspil. Ja, rigtig godt den der. Justesen lige ind i Ingvartsen. Godt løb igen af Bruninho, Joshua John Vingård, og Ingvartsen ligger i feltet. Stadig Bruninho. Hvad gør han her? Oi! Brian ved at blive snydt derinde. Jesper Rask, det er en refleksion fra Mads Justesens ben, og det er lynhurtigt reageret af den tidligere AGF-keeper. I gang med 45. spilminut. Der er ikke lagt noget til her på DS Arena. Justesen! Thomas Hansen til 2-1, der fuldstændig fri på den hovedstødsaflevering, der går på tværs fra anfører Mads Justesen efter det lange indkast. Den der first timer fejler intet som helst. Men også et fremragende hovedstød af Justesen, ikke? Er presset af to mand og springer lidt højt, bevarer bare overblikket. Er det tæt på 2-1 her til Nordsjælland? Det bliver det allerede inden pausen. Det er 2 mål på et enkelt minut. Det er Bruninho, der laver 4 mål i 4 kampe. Det er det, man altid siger. Det må aldrig ske, efter man lige har scoret selv på. Og se, bolden bliver startet her. Vi er stadigvæk efter begyndelsesparket. Bliver den sparket langt nu? Indlægget fra MT Liga. Indvaksen med et rigtig godt hovedstød. Parader fra Jesper Rask, og så er det lige nøjagtigt som det her, som Ole Fogh Christiansson gerne ville se, der skulle fyldes på i bagrummet af feltet. Rasmus Lynge. Kasper Poulsen bliver stoppet af Bruninho. Bruninho er så stærkt. Godt afleveret af Joshua John, og så er der frit de 3 mod bare Jesper Rask dernede. Bruninho skal lave sit 5. gang. Fremragende afsluttet af Bruninho. Fremragende afleveret af Joshua John, og det er selvfølgelig det, der kan ske, når man går op og presser hårdt på, men 5. mål i kamp nummer 4 i streg. Ikke kun fordi han har scoret, men han har spillet en fremragende kamp. Det er en kanon signing af Nordsjælland, ikke? Kommer fra et HB Køgehold, som spillede meget med pres og genpres og direkte spil. Kommer han her og finder fuldstændig. Hvilken entré han har gjort i Alka Superligaen.